Karl, du har overtaget mig igen. Ja. Jeg rykker den lige her. Karl, hvorfor? Hvorfor skal du virkelig holde nu? Er du sad i den? Du liggede under dynen. Jeg kunne ikke engang mærke det. Alle sammen. Gør det. Ved du godt, jeg har en ven, der jeg hedder ikke noget. Han hedder faktisk ikke noget. Han hedder ikke noget. Ja, han hedder ikke noget. Vil du gerne flyve på en kost? Nej. Okay. Har jeg overhovedet hørt Karls stemme før? Jeg fejrer. Jeg skal fejre, ja. Dang! Shang! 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 Nu så det er sådan, I vil have det. Så tager jeg bare mit lysvær. Zoom. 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 Det var overhovedet ikke plastik. Se, det kan også sige andre lyde. Kan du sige den lyd? Kan du sige? Ja. Jeg er brugtaler. Er du brugtaler? Virkelig? Har du det sammen? Har du overhovedet sagt har det sammen? Det tror jeg faktisk ikke. Nu får I bare lige en intro. Hej alle sammen, og velkommen til denne video. Jeg vidste ikke, om du kunne tale. Men det kan jeg bare. Hej Karl. Hej. Okay. Jeg smutter. Karl? Ja? Hvad skulle det være? Lukker du ikke lidt som... Nej, jeg lukker slet ikke som... Vent. Lukker du? Du lyder som Milo. Ja, det er nok fordi jeg også er Milo. Kroko. Donkey. Nej. Det går lige. Jeg er Donkey. Jeg ved godt, jeg har fået en anderledes stemme. Hvis I har set dem, jeg viser rundt på mit værelse, det tror jeg, det hedder. Så ved I nok, at jeg har en anden stemme. Men jeg er kommet for at fortælle jer noget. Hej. Okay, jeg var væk. Jeg kommer for at fortælle jer noget. Noget meget standsligt. Milo har nemlig fået en gaming-kanal. Jeg ved godt, jeg har på en anden stemme. Det er nok fordi, jeg er meget mærkelig. Og jeg har faktisk blevet bedre til at sige min prøve. Hvad? Hvad giver du for mig? Alle sammen? Okay. Karl? Er du udsmidlet? Ja. Der er ikke nogen klipning i de her videoer næsten. Jeg ved godt, jeg har klippet. Jeg har faktisk sagt hej alle sammen i den her video. Jeg har det. Det ved jeg ikke. Jeg tror faktisk, det vil være en slutning på den her video. Den er måske ikke særlig lang, men en lille smule. Hold op med at knirke stol. Det er faktisk en stol, jeg har stillet mit kamera på. Men det er det ikke. Se, hvad jeg har fået. Jeg har faktisk blevet klippet. Jeg har ikke fortalt det. Jeg har fået en lyn. Og jeg vil så gerne have det her, men det måtte jeg ikke. Ikke af min mor.
Jeg synes faktisk, det ville være en farvel til jer. Jeg synes, det ville være fedt, hvis I gad at trykke subscribe dernede. Og like hernede. Jeg tror faktisk, det er omvendt. Subscribe her og like her. Jeg ved det ikke. Bare subscribe og like dernede. Og kommenter om videoen er god. Og hvis I disliker, så skriv hvorfor. Hvad skal jeg tæsk? Nej, det er prank. Prank. For sjov. Nå, okay alle sammen. Men hvis I liker, så skal I bare skrive en kommentar, hvorfor I synes videoen var god. Ja, okay. Jeg har mange stemmer. Også den her. Jeg har også. Ja, jeg synes vi. Nej. Skal jeg gøre det nu? Er det nu? Farvel! Det virker ikke.